live? Nej. Jeg skal nok regne med, at de ikke kan lide de der sten, der er dernede. De plejer at blive lidt vilde hernede. Den føles lidt tung. Den er ikke rigtig op. Det er en god en. Den er okay, han. Vil du hellere have flere ned eller hvad? Ja, det er lige før. Okay. Nu tror jeg, den er ved at blive træt, du. Hvorfor vil den anden vej der? Ej, hvor irriterende der. Jeg vil lige have den lidt ud derfra. Er du klar der? Ja, kom så. Ja, sådan. Hey, lad den lige blive i nettet. Den var god. Sidder perfekt, mand. Woohoo! Skal jeg hjælpe dig? Ikke sæt nu. Du kan ikke fisk mere nu. Skal den ikke ud? Skal den ikke ud? Nej, den skal ikke ud. Så kan vi sætte resten ud. Det var en god en. Hold nu op. Woohoo! Den sad sgu godt, du. Jo! Den er god, den her. Noget større. En keeper. Ja. Jeg fik farsel på min rødløs ved at fisk. Nej. Ikke stille. Hvor stor var den anden, du fik? Hvad? Den anden, hvor du fik. Du fik vel en? Ja, den slapte jeg tilbage. Den var for lille. En liten. 1,68 der måske. Lige. Det må man jo godt. Ja. Ellers går det lidt for snapt. Små 5 kilo. Ja! Ja! Fisk igen! 2 kast mere. Woo! Very good. I'm the champ. Oh, good one.
Kom ind. Thank you. Tak, ja. Oh. Ja. Ja, det kører. Nå ja, okay. Ja. Ja, ikke for langt ud. Der står mange fisk derude. Rigtig mange fisk. Jeg tror, det er en surprise-fisk. Og se om den er lidt med, så stikker den. Den er overhovedet ikke færdig. Men så løber en tur, mand. Ja. Det er lige før vi kan tage den. Jeg prøver lige at vende den. Ja, ja. Jo, prøv at se her. Er du klar? Ja. Ja, lige om lidt. Næste år, den sidder helt ude i snuden. Jeg kan ikke se noget. Jeg tør ikke at tage en nej. Den kommer nu. Nej, hvad er det? Den er helt bredere. Jeg presser den nu. Ej, vent. Den kommer der. Den kommer der. Tak, den er større. Kæft, den er større, mand. Den var fin. Den var slet ikke lige så stærk. Ja. Jeg har kun en til. Ja, det lover jeg. Jeg skal slippe den tilbage nu. Tak, ja. Den skal du betala mer än vi. Så fik du kæmpa lidt. Ja, det var bra. Jeg rettede næsten krogen ud. Den er en del større. Der er chancer for tidlig fyreaften.
hvert fald frisk. Det er ikke noget, den bruger lidt krudt. Den kommer. Ja, men den dunkede med det samme. Men ja. Du menar att den drar uppåt, menar du? Ja, vi får se. Jeg fik en på røgeriet, den gjorde det samme og sad inde i tungen. Ja, den kommer fint ind. Den dunker også fint, når den bliver sur. Jeg tror, den har lus, den her. Jättefrisk. I munden. Titta. Ser rätt i munnen. Jättebra. Jeg går lidt den her vej. Vill du ha en framifrån eller bakifrån? Bagfra. Jeg vinder ham. Eller hende. Kom. Ja! Tackar! Og hiv. Ja. Ta släpa och knaka i hoven. Så släpar den ditåt. Nå, ja. Jeg går ned og tager den. Bare hold den der. Ingen for. Ja, men den er jättestærk, den ro. Så bare tage den sådan her. Oj. Ja, den er bra. Nej, ingen lus. Så ikke helt nysten, men den er stor. Den er bra. Ja, i tungen. Den satte i tungen. Det er derfor, den var så sur. Det var bra.